Når man får lavet et brystløft eller en brystreduktion, så vil det være sådan, at brystvorteområdet skal flyttes højere op. Og det kræver, at man skærer hele vejen rundt om brystvorten. Gør man det, så påvirker man nerverne til brystvorteområdet. Og de nerver, det vil sige følesans i brystvorteområdet, de er vigtige for, at selve ammerefleksen kommer til at fungere ordentligt. Så der vil være en risiko for, at man ikke kan amme, når man har fået lavet en brystreduktion eller et brystløft. Det er meget svært at sige, hvor stor den risiko den er. Fordi der er mange, mange forskellige teknikker, og der findes ikke rigtig gode undersøgelser omkring det her. Men hvis man siger til sig selv, at jeg har en risiko på måske 50% for at miste muligheden for at amme, så er det noget i den retning.